har spillet med i dusinvis af film, og du har spillet i snesevis af teaterstykker, og du har stået over for 10.000 af mennesker og spillet komedie. Men har du nogensinde haft et ønske om at blive elsket af publikum? Nej. Det har jeg faktisk ikke. Jeg har nok i mine tidligste år haft det, eller jeg har haft en vis stivhed, altså det er simpelthen en, jeg kan have skræk, eller en iver for at gøre det så godt som muligt, således at alt, hvad jeg gjorde, blev altså så ambitiøs, således at jeg, om jeg så må sige, virkede insisterende. Nu mindes vi skuespilleren Erik Mørk, der døde for nylig. Vi genudsender en portrætudsendelse fra marts 1987. Du har spillet med i dusinvis af film, og du har spillet i snesevis af teaterstykker, og du har stået over for 10.000 af mennesker og spillet komedie. Men har du nogensinde haft et ønske om at blive elsket af publikum? Nej. Det har jeg faktisk ikke. Jeg har nok i mine tidligste år haft det, eller jeg har haft en vis stivhed, altså det er simpelthen en, jeg kan have skræk, eller en iver for at gøre det så godt som muligt, således at alt, hvad jeg gjorde, blev altså så ambitiøs, således at jeg, om jeg så må sige, virkede insisterende over for publikum, og det har jeg efterhånden, mener jeg selv, forsøgt at vende mig af med, at man ikke sådan, nu når man træder frem på scenen, så hør nu efter, stille børn, far skriver med blik, ikke? Hvem er far til Bertha? Du? Nej! Det er ikke mig! Har ikke en forbrydelse begravet, som begynder at stinke. Jeg har tålt alt, fordi jeg troede, at jeg var Berthas far. Det, du har gjort nu, er den mest beskidte form for slaveri. Det ækleste tyveri. Jeg har udstået 17 års strafarbejde for din skyld. Og jeg er ikke skyldig, men hvad vil du så til gengæld gøre for mig? Men du er fuldstændig sindssyg. Ja, det håber du. Men jeg har ikke kun undgå at mærke og se, hvordan du har forsøgt at tilsløre din forbrydelse. Jeg har haft med dig, fordi jeg ikke forstod grunden til din sorg. Jeg har ofte trøstet og beroliget dig, fordi jeg bare troede, at det var onde tanker. Jeg jo på flugt, men jeg har ikke kun undgå at høre, hvordan du skreg om natten. Ja, ja. Nu husker jeg. Det var forrige nat, ja, det var Berthas fødselsdag. Ja, klokken var mellem 2 og 3 om natten, og jeg sad op og læste. Og du skreg. Du skreg, som om der var en, der kom for at kvæle dig. Nej, kom ikke, kom ikke, skreg du, ja. Jeg bankede i væggen, fordi jeg ikke... Jeg ville ikke høre mere. Jeg har længe haft mine mistanker, men jeg har ikke haft mod til at høre dem bekræftet. Alt det har jeg gennemgået for din skyld, og hvad vil du så nu?
gøre for mig? Jamen, hvad kan jeg gøre? Jeg kan sværge ved Gud og ved alt, hvad der er mig helligt, at du er far til Bertha. Hvad hjælper det, når du selv har sagt, at en mor både bør og kan begå alle forbrydelser for sit barns skyld? Når du så selv sidder i dag og ser et klip, som det vi har set her, hvad siger Strindberg så i dag? Altså, er det en gammeldags problemstilling, den her en faders søgen efter sin egen identitet? Nej, ikke udelukkende. Fordi jeg må begynde med at sige, at hver gang man spiller Strindberg, eller agter at spille ham, så bliver man ofte konfronteret med et spørgsmål, som siger, ærligt talt, altså, Strindberg og alle hans hadmotiver, er det ikke lige i overkanten, eller har vi ikke overstået det for længe siden? Er vi ikke kommet videre? Og der plejer jeg i reglen at svare, disse tvivlere, eller vantro, kald dem, hvad du vil, at grunden til, at disse mennesker i Strindbergs allerstærkeste og mest konfliktfyldte dramaer kæmper så voldsomt og hader så voldsomt tilsyneladende, og har sin grund i, at de i virkeligheden elsker hinanden meget højt. Det kan måske lyde lidt omvendt, men det er ikke desto mindre rigtigt ifølge min opfattelse, fordi et menneske, der er egentlig gyldig, kæmper man jo ikke med så mange kræfter. Ja, så sådan som du spiller rollen her, der har man fornemmelsen af, at han er skrækslagen simpelthen. Han elsker, og han er skrækslagen. Ja, begge dele. Og så, som du begyndte med at sige, er han ængstelig for sin identitet, ikke udelukkende i lyset af, eller i frygten for, om han er far eller ikke far, men til Bertha, men også så sandelig, fordi han tvivler på sin rolle som mand. Du græder jo, mand. Jeg græder selvom jeg er mand. Men har en mand ikke øjne, hænder, lemmer, sanser, fornemmelse og lidenskaber? Næres han ikke af den samme føde? Såres han ikke af de samme våben? Varmes og køles han ikke af den samme sommer og vinter som en kvinde? Bløder vi ikke, når I stikker os? Når I kilder os, lærer vi så ikke? Dør vi ikke, når I forgifter os? Hvorfor må en soldat ikke klage og en mand græde? Fordi det er umandigt. Men hvorfor er det umandigt? Men tror du, at det i dag i den grad er nødvendigt at bevise, at man er en mand? Er tolerancen over for de svage mennesker og de svage mænd, er den ikke blevet større, end den var dengang? Du mener, om vi er kommet et skridt videre? Ja. Ja, det er vi da vel nok, men man behøver jo bare at kaste et blik og en kærlig tanke til de fremadstræbende disponenter med mapperne, såkaldte mappedyrene, ikke sandt? Hvor de jo opdrages til at være det, som han for eksempel ikke rigtig kunne klare at være. Jeg læste her for nylig i avisen noget om, man har nogle kurser, hvor ledere, fremtidige ledere kommer ud for, eller bliver sat på nogle prøver, hvor de rigtig skal bevise, i hvor høj grad de er rigtige mænd, og egnet til at være ledere og have de hår på brystet, som jeg talte om før. Og det virker altid lidt skræmmende, at man i et samfund som vort i dag satser så voldsomt på, at, i hvert fald hvad det angår, at holde fast ved noget, man egentlig efter min mening ikke rigtig har brug for. Ja, der må man sige, der var den bløde mand et kort intermezzo i historien. Ja, men altså, nu er vi jo der igen. Altså, kun et par dage siden, jeg læste om det der med stor skræk og bæven, og priste mig bare lykkelig over, at det ikke ville blive grebet af mig. Vi skal se et af de mest imponerende klip, jeg har set med dig, som professoren i ene time.
Skal vi gå videre, frøken? Ja, professor. Godt, så vil jeg altså bede dem om at lytte med den størst mulige opmærksomhed til min beåndede gennemgang. Ja, professor. Takket være den, kan de på 15 minutter tilegne dem grundbegreberne i de nyspanske sprogs lingvistiske og sammenlignende filologi. Ja, professor. Åh, ja. Stille, hvad er det for noget? Undskyld, professor. Må jeg så få ro? Ja, frøken. Spansk er altså modersproget, hvor alle nyspanske sprog er dannet, heriblandt spansk, latin, italiensk, hvor der er franske, sardinsk, rumænsk, sardinalpinsk, spansk og nyspansk, og i visse hensener endda tyrkisk, som imidlertid nærmer sig mere til græsk, som en logisk følge af det faktum, at Tyrkiet er nærmere til Grækenland, og Grækenland er nærmere Tyrkiet end de og jeg. Dette er kun endnu et eksempel på en meget vigtig sprogvidenskabelig lov, ifølge hvilken geografien og filologien er tvillingesøstre. De må gerne skrive ned, frøken. Ja, professor. Det, der adskiller de nyspanske sprog indbyrdes og deres dialekter fra andre sproggrupper, som for eksempel den østrigske eller nyøstrigske eller habsburgske gruppe, hvor til yderligere kommer de esperantistiske, helvetiske, schweiziske, baskiske, andoranske og filotiske grupper, hvor til yderligere kommer de tekniske og diplomatiske sproggrupper, jeg gentager. Det, der adskiller dem, er deres slående indbyrdes lighed, som gør, at man har så svært ved at skelne den ene fra den anden. Jeg taler her om de nyspanske sprog indbyrdes, som man yderst kan adskille, takket være deres særlige, absolut særlige karakteristika, kan man godt kalde dem, som er absolut indiskutable beviser på deres ekstraordinære lighed, som udelukker enhver tvivl om deres fælles oprindelse, men som samtidig adskiller dem afgørende ved at bevare disse karakteristiske træk, jeg netop har omtalt. Vi resumerer, det er et årlangt arbejde at lære udtalen. Takket være videnskaben kan vi nu nå det på et par minutter. For at udtale ordene eller lydene, eller hvad det nu vil beslutte dem til at udtale, er det nødvendigt, at de gør dem klart, at luften uden barmhjertighed må drives ud af lungerne og bringes til at passere stemmebåndene med en nænd som strejfen, så disse ligesom harper eller blade i vinden pludselig skælver eller ryster, vibrerer, eller suser, eller visler, eller rasler, eller fløjter. Fløjter sætter alle i bevægelse, tunge, drøv, tøgane, tænder. Ja, ondt i tænder. Læberne endelig strømmer urene ud gennem munden, næsen, ørerne, og porerne også for at drage efter sig alle de nævnte organer rykket op med rode i en kraftfuld majestætisk lugt, som er intet mindre end det, man med et højst ufuldkomment ord kalder stemmen. Hvad enten den nu modulerer sig i sang, eller forvandler sig til en frygtelig symfonisk orkan, med et helt følge af rigt varierede buketter af klingende kunstfærdighed, labiale, dentale, okklusive, palatale og andre, snart kærtegnende, snart bitre eller voldsomme. Ja, professor, jeg har ondt i tænderne. Vi må videre og videre. Med hensyn til de nyspanske sprog, er de så nært beslægtede, at man kan betragte dem som regulære kødelige fætre. De har for øvrigt samme mor. Spansk med stumt e. Det er derfor, det er så vanskeligt at adskille dem fra hinanden, og det er derfor, det er så vigtigt at udtale korrekt, at undgå udtalefejl. Udtalen tæller ligesom altså et helt sprog. En dårlig udtale kan spille det med tusfrøken. Og apropos det, vi taler om, så tillader de måske, at jeg indviger dem i en personlig erindring, rent parentetisk. Jeg var ganske ung, endnu næsten et barn. Jeg lå ind som soldat. I regimentet havde jeg en kammerat, og han var greve. Han havde en temmelig alvorlig fejl i sin udtale. Han kunne ikke udtale bogstavet F. I stedet for F sagde han F, for eksempel. I stedet for forord bryder ingen trætte, sagde han forord bryder ingen trætte. Han udtalte frile i stedet for frile. Fidibus i stedet for fidibus. Fandango i stedet for fandango. Fjolleri i stedet for fjolleri. For fanden i stedet for fanden. Fifi, fefe, farfa i stedet for fifi, fefe, farfa. Filip i stedet for Filip. Victoria i stedet for Victoria. Februar i stedet for februar. Marts april i stedet for marts april. Gerard Nerval, og ikke som det hedder, Gerard Nerval. Mirabeau i stedet for Mirabeau, og så videre i stedet for, og så videre, så fremdeles, og så videre i stedet for, og så videre, så fremdeles, og så videre. Så vidt jeg kan høre, mangler det fuldstændig logik. Fuldkommen. Og alligevel kunne du formentlig spille en rolle tusind gange i træk og sige nøjagtigt de samme ord. Ja. Hvordan pokker husker du alt det der? Det gør jeg nogenlunde efter det samme system, som du taler om, at man hæfter det op på et ord eller en fonetisk forbindelse i begyndelsen. Altså hvis man kommer fra, lad os sige noget meget skarpt stikord, som for eksempel kan hedde. Og sådan sagde jeg jo, og det mener jeg også, i skrivende stund. Så er der noget med skrivende stund, som altså memoteknisk, altså erindringsmæssigt, kommer ind til hjælp. Det vil sige, altså når man passerer det der med skrivende stund, så kommer der altså med regnestykket, og 3 milliarder gange så og så mange millioner og billioner osv. må jo så i forhold til osv. Så gør man det, eller jeg gjorde det, at jeg inddelte disse lange tirader ganske tydeligt med røde mærker derfra og dertil vil jeg lære og lod som om, at replikken ikke var længere. For hvis man altså kigger ned over den hele og tænkte, så tænkte jeg, det kommer jeg aldrig igennem. Men altså, jeg inddelte den altså i 4 eller 5 afsnit, om du vil, ikke? Og så derfra og dertil, og lod som om over mig selv,
så er den ikke længere, den replik. Og så, herregud, så er det jo ikke så svært at sige 3 milliarder gange 2 millioner gange der er nyspansk og nykatalonisk, eller hvad det nu var. Han sagde, ikke sandt, så bang, så er det færdigt der. Og så, lidt efter lidt, får man så hele den store replik indenbords. Og altså regnestykket. Jo, fordi da jeg sad, så det, der følte jeg mig utrolig stresset. Hun sidder og har hundt i tænderne og råber og skriger, og ja. Du går om bordet og hører overhovedet ikke efter, hvad hun siger, men bliver mere og mere irriteret. Ja. Og afpisset og seksuelt, ikke? Ja. Hvordan har man det efter sådan en rolle? Efter at have gennemspillet den scene der? Ja. Hvor mange timer tager det at komme ned igen? Det tager ganske mange, det må jeg sige. Især fordi det blev lavet for fjernsyn. Havde det været, som du nævnte før, at spille den aften efter aften på teatret, så havde det nok været, om jeg så må sige, nemmere. Fordi der er altså processen jo en anden, ikke? Og også selve afleveringsprocessen, altså selve det at gøre det, at skabe det. Man ved, det er en optagelse, og i heldigste fald kun én optagelse, ikke? Og så sætter man så alting ind, adrenalin og erindring og fornemmelse og ja, alt det, som man nu er blevet enig med instruktøren og sin medspiller om. Og så holder det op, pang. Og så er man altså sådan, ligesom skåret over i to lige store stykker, ikke, som så skal finde sammen igen. Vi skal nu se et klip fra filmen Hærværk, baseret på bogen af Tom Christensen, hvor Ole Jastrow gerne vil stille et par spørgsmål om livet og døden til den alvidende pater. Pater Garham. Ja, jeg har tilladt mig at tage min gode ven og kollega, redaktør Ole Jastrow, med. Med en glæde. Jeg kender absolut redaktør Jastrow på forhånd, hans artikler, hans meninger, og vi mener absolut ikke det samme. Men sig mig nu, hvad de vil. Ja, først og fremmest vil jeg gerne forære dem denne lille bog med Poul Helgesens skrifter. Det må jeg sige. Og så synes jeg, at min ven her burde møde dem. Det kan sådan en fremskridtsmand jo have ganske godt af. De tror på fremskridtet? Ja, hvad skulle man ellers tro på? Jamen, så tror de også på en i tiden begyndt verdensproces. En i tiden begyndt verdensproces? Jeg tror vel mest på forandringen. Ikke på identiteten? Egentlig interesserer mig mest for mig selv. Ja, altså psykologien, hvad der findes på bunden af sjælen. Jeg kan bygge på objektiviteten, skabe en verden på den måde. Ja, det er jo et vanskeligt problem. Men de har jo videnskab med Jastrow. Logikken? Ja, ellers bliver man jo idiot. Men hvis jeg nu ikke anerkender den. Ja, så bliver de idiot. Ja. Simpelthen en ting, Pater Garham. Det er noget, jeg så tit har ville spørge dem om. Har Jesus nogensinde begået en synd? Nej. Nej. Tænk på den historie med figentræet. Var det ikke lidt overilet? Men det bar jo ikke frugt. Det kunne det måske, hvis det var blevet passet. Nej, dets tid var udløbet. Det ligner nu et ondt lune hos Jesus. Det var ikke et lune, det var en lignelse. Jesus fortalte lignelser. Det er en bog af Stefani, som fik mig til at tænke på historien. Den bog, det er en rigtig skidt bog. De burde ikke have skrevet så pænt om den her Jastrow. Det var sgu ikke mig. Nå ja, daglig tale, som man kalder det. Men nu må de have mig undskyld, jeg har pligter, der kalder. Tak for bogen, og tak for besøget. Kom rigtig snart igen. Det var en kristen mand med svar på et hvert spørgsmål, man kunne drømme om at stille ham. Er der noget af dig selv i ham? Der er ganske meget. Rollen er jo ikke særlig stor. Så derfor er det jo et yderligere krav at koncentrere for eksempel det element af mig selv, som findes i rollen. Jeg vil ikke sige, at jeg er som den præst, men han giver udtryk for, at ved at holde fast
ved en opfattelse, modsat jeres drag, ikke sandt? Så består hans verden. At det så indebærer, at han måske menneskeligt pines, nages, og under tiden vel sagtens også tvivler. Selvom han med så kategorisk udtalelse kunne lyde som om, at han var på tyk is, så er der noget i rollen, ikke udelukkende, fordi det er en præst, og det er sat meget skarpt op, men ikke for stærkt, synes jeg. Så er der vel noget, som vi alle kan ikke genkende til, at man i kortere eller længere tid synes, at man har greb om sin tilværelse, har stillet skarpt på den, og så nu er vi kommet til denne erkendelse. Og så pludselig er billedet i, om jeg så må sige, mikroskopet, så bliver det uklart. Og så må man altså igennem en udvikling igen, hvor man så, måske som jærestrag, herværk, ikke sandt, drikker sig fra det og fortrænger det. Eller også, som præsten måske gør, det ved man ikke, arbejder med det i sit lønkammer, fortvivler, og måske finder et nyt ståsted inden for sin tro, eller inden for sin den filosofi, som troen jo også indebærer. Ikke? Altså, Jastrup, han tror på forandringen og på psykologien, og det vil i grunden sige, at i religiøs forstand tror han ikke på noget. Han tror på sig selv. Ja, han siger jo ganske tydeligt, at han interesserer sig udelukkende for sig selv, og det er jo meget åbenhjertigt. Der kan man jo på en måde drage en parallel mellem de to, altså mellem præsten og Jastrup, fordi omkostningerne er jo for Jastrup sandelig meget store, ikke sandt? Fordi han, i det han forsøger at stille skarp på sig selv, og kun interesserer sig for sig selv, og tror på forandringen, der kan han jo ikke undgå at komme ud for, at forandringen har han pludselig ikke rigtig noget styr på. Han har ikke rigtig noget overblik over den. Og det er jo det, de færreste af os jo i virkeligheden også, hvad skal jeg sige, lider under. At man siger, jamen nu troede jeg på dette, nu troede jeg på hint, og så videre, så videre. Det ser da ud til at være glimrende. Det kan være, at man engagerer sig i et politisk parti, eller i en religiøs retning, en sekt, hvad det end kan være. Og pludselig ser man til sin undren, at det udvikler sig ikke, forandringen sker ikke, som man egentlig havde forventet det. Og det ligger vel nok i, at man ikke søger et ægte fællesskab med de mennesker, der så står for, lad os kalde det forandringen, eller fremskridtet, eller nævnes jo ikke. Men at man står udenfor og betragter det og forventer, at få det serveret. Ikke sandt? Det er så uendelig meget nemmere at stå på en afstand og sige, at nå, at den udvikling, den skuffer man jo ærligt talt. Men hvis man går i rette med sig selv, så må man sige, nå ja, men det kan du da ikke bebrejde, hverken forandring eller de mennesker, som i et fællesskab forsøger at gøre tingene bedre, ovenikøbet de, som forsøger at gøre tingene værre for egen vindings skyld, eller hvad du vil. Og ligesådan i præstens tilfælde, så er han dog i et fællesskab, som kan kritiseres, bevar mig vel. Men det er et fællesskab, som Jastrup afviser at være med i. Hvad får dig, Ingeborg Eriksdotter Jortun, til at komme her og forsvare dine uhæderlige tjenestepiger? Du er ikke budsendt. Ni jogger det ikke nogenst. Det er min pligt at beskytte bygdens folk mod onde magter. Bemeldte Gurilakkesyls
vedgik aldeles upint, at hun torsdagen sidst leden lod drengen Peder Lidefører til Blokhold, hvor steds flere af bygdens kvinder var forsamlede. Og fra toppen af fjellet fløj de så ud over fjorden, Guri som en korp, Eli som en måge, og fruen til Jotun som en stær. Jeg antar, at om jeg bliver anklaget, så kommer jeg at få en forsvarer under processen. Ja. Som det tilkommer en person af deres stand. Riksrevisionen i København har for nylig bebrejdet os, at processerne koster mere, end de indbringer. Ja, visst. Kungen er jo ständig penningkniper. Og det er de fattige, som bliver brændte. Hvis man går gennem dit repertoire de sidste 20 år, så er der en klar overvægt af mørke roller, af roller, hvor tragedien lurer i baghovedet. Er det, fordi du foretrækker den type roller? Der sker jo det, når ens ansigtsmuskulatur er af en sådan art, ikke sandt, som min, så er det måske lige Per Gynt, man får, ikke sandt? Altså, der er både noget, det er rigtigt, hvad du siger, at det indre svarer jo til det ydre bevares. Men det hænger også lidt sammen med, at mit ansigt fra naturens hånd er formet, som det er, således at man siger, at han skal i hvert fald ikke spille, som jeg sagde før, Per Gynt eller Falstaff. Men Raskolnikov, lad os begynde der. Og... Altså, du har sagt på et tidspunkt, at man er fanget i sin egen fysik. Ja. Spørgsmålet er, om man også er fanget i sin egen psyke. Til en vis grad. Da jeg var ganske ung skuespiller, så begik jeg den fejl, der var at sige, gav mig selv lov til i nogle år at tro, at dette i godsøjne interessante ansigt kunne spille yderst interessante og bizarre med værdige roller osv. osv. Og det var lige ved at få det til at kuldsejle, fordi jeg på det tidspunkt troede, at følelse var alt, således at jeg på et tidspunkt altså var meget følsom ovenikøbet, således at jeg næsten græd i hver eneste rolle, fordi jeg synes altså, at dette komplicerede menneske måtte jo også på et tidspunkt bryde ud i gråd. Indtil det pludselig gik op for mig, at hvis nogen skulle græde af bevægelse over det, de så, så måtte det være publikum og ikke mig selv. Og der var så altså nogle svære år, hvor jeg så ligesom, nu sagde jeg før, nok så stolt, kunst er ikke natur. Det er det heller ikke, men selvfølgelig på et tidspunkt i en rolles udsving, og især hvis udsvingene er en voldsom følelsesladet karakter, så er det jo indlysende, at man ikke helt køligt kan træde tilbage og sige, åh ja, jeg er meget, meget ked af det. Min hund er død, eller min kone har forladt mig. Og mine tårer viser det. Jeg mener, det kan jo ikke lade sig gøre. Jeg mener, det er jo den anden grøft. Men det udsagte, som du taler om, altså det uopdagede, og dermed også kompliceret, er vel noget, som så ligger i mig, bor i mig, men som jeg endnu ikke den dag i dag har fået rede på. Men når jeg spiller en rolle, så er der et ekko, der ringer, naturligvis, hvor det, der bor i mig, noget, som jeg ikke selv troede, jeg holdt, sad inde med, eller kunne udtrykke, som må komme ud i en rolle. Og det kan jo lyde meget, hvad skal jeg sige, fattigt, at man så siger, jamen du gode skud, lever han slet ikke nogen tilværelse selv, er det kun i rollerne, det foregår? Det er det jo selvfølgelig ikke, fordi disse komplikationer, disse strømninger, som du taler om, dem er jeg jo vært for, og lever med så på godt og ondt.
Vi skal se et klip fra en gammeldansk folkekomedie, eller gammel er den ikke, den blev produceret samme år, jeg blev født, men det nævner jeg nu kun på grund af titlen. Herre, det her? Ikke om jeg begreb det, du. Den telefontråd. Pludselig forsvandt den for mig. Jeg har været flere mil inde i landet. Thorsen. Krav. Møller, varefordelingsdepartementet. Fy for satan. De har måske også pejlet den her hen til stedet. Missionen gennemført. Versati. Diverse effekter fra jomfruburet. Det var sødt af dig. En kær pligt, tal ikke om det. De har måske også pejlet den her hen. Laura og jeg, vi har det nemlig sådan forstået. Ja, hun kan altid regne med mig. Gennem mild og vand for Laura, det er mit motto. Ja, for jeg har nemlig pejlet mig herhen til stedet. Så nu for eksempel den opgave, hun har sat mig ud på nu. Jeg mener, den er ikke helt ufarlig. Ja, jeg siger det ikke for at fornærme din mor. Mor var der ikke hjemme? Nej, men hun kom. Kom hun? Ja, mens jeg stod og pakkede tasken. Jeg hører støj ned fra haven. Jeg hen til vinduet, kigger ned. Ganske rigtig mor. I spidsen for far på vej op mod hoveddøren. Og han var også med ham, din... Nå ja, ja. Ikke et ondt ord om de døde. Om de døde? Meget morsom, ikke? Jo, så fornøjet. Jamen, jeg hører døren gå dernede, og så tænker jeg, hvad nu? Jeg flår de sidste ting ud af skaber og skuffer, og så... Hvad så? Jeg står musestille, og skridtene nærmer sig. Det er svigermor, ikke sandt? Altså, Hans. Den dødes. Ja, jeg er om bag døren. Døren op, hun ind, ser sig om. Går igen døren i, jeg frem, jeg snapper tasken hen til vinduet, lukker der op og springer ned i plænen fra 12 meters højde. To. Og ja, så to, men jeg mener, det er jo meget flot med sådan en taske i hånden. Og så får jeg hen til Avelån, den op, ud på vejen, og hvad kommer der der? En taxa. Og gudskelov. Ja, det var lige det, jeg sagde til chaufføren. Gudskelov sagde, at de kommer som sendt fra holdepladsen. Fra holdepladsen? Det er morsomt. Hvordan virker det på dig at se dig selv i den rolle dengang? Det er også en helt anden type rolle, end du kom til at spille senere. Ja, hvordan det virker. Det virker jo forbløffende at se sig selv i et sådan selskab af skuespillere og i en sådan situation, som jeg fuldstændig har glemt jo naturligvis, igennem alle de år, der er gået. Men jeg er forbløffet over, at det, hvad skal jeg sige, er så levende trods alt, altså som dialog, som scene. Fordi en stor del af scenen er jo faktisk lavet i en eneste indstilling, som om det var, jeg vil ikke sige fotograferet teater, men det kan minde lidt om i sin fart, i sin puls, i sin rytme, om de amerikanske forbilleder fra 30'erne. Det virker ikke sprogmoderne. Nej, det gør det nemlig mærkeligt nok ikke. Og den musikalitet, som ligger i, især også Van Helmuts indslag, hvor han jo som revymand og som det musikalske menneske, han jo var, aldrig nogensinde lader en indsats blive for lang. Selv ikke, når han laver et, det der hedder double take, tilbage til en person, for ligesom at se, om den vidighed nu gik ind eller ikke gik ind. Nå, det gjorde den ikke. Altså, du bliver aldrig trukket i halen. Det er aldrig for langt. Og der kan man næsten minde sig, altså nogle af de der hurtigtalende sekvenser på amerikanske filmer, altså Lubitsch og Frank Capra osv. osv. For når man ser dem, så er der også i samme fart som det der. Og når jeg sidder og kigger på det i dag, så siger du, godeste gud, altså, tænk, at det kunne lade sig gøre. Fordi det er jo også noget med, vi har jo også noget med, at det bliver et sammenstød af replikker. Altså, hvor den ene replik næsten ikke er færdig, før den næste går videre, fordi det øjeblik tanken er opfattet af modspilleren, bum, så kommer hans svar. Kan selvfølgelig udarte og blive til manier, men altså her virkede det rigtigt. Osvald Helmut og du spiller jo i realiteten samme type rolle, som de forsmåede tilbedere. Men alligevel synes man, at det er meget mere synd for Osvald Helmut, end det er for dig. Hvordan forklarer du det? Jeg mangler jo, eller manglede, ikke mangler det, hvis nok den dag i dag, altså den evne til, som komiker, hvad jeg i virkeligheden ikke er, at time en komisk situation helt korrekt. Og jeg havde ikke været i stand til at gøre det, som jeg gør her nu, hvis ikke Osvald Helmut havde været den anden komponent af scenen. For hvis jeg på egen hånd havde skulle formidle
Det der, så havde jeg ikke kunnet gøre det. Og i hvert fald ikke så tilsyneladende ubesværet. Hvis ikke han havde været der. Fordi bare hans blot tilstedeværelse, man kunne fornemme hans udstråling, at man vidste altså nøjagtigt, i hvor høj grad man skulle gå videre, vente, bryde af, udelukkende på hans udstråling, på hans tilstedeværelse. Ja, fordi han virker jo som et utroligt folkeligt menneske, og på den anden side, og samtidig er han vel samtidig en genial skuespiller. I allerhøjeste grad. I allerhøjeste grad. Det, han gør her, og det, som jo i mange tilfælde, også når man var i teatret, revyteater for eksempel, og hørte ham og så ham, ikke? Der virkede det jo som om, at ja, det var undfanget i det øjeblik, og det var naturbegavelse, men det var det. Jo, det var en stor begavelse, men det var ikke natur, det var kunst. Det var nøje, nøje forberedt, og nøje lagt til rette musikalsk. Men skal vi se at komme afsted, hva'? Jamen, det går da ikke med Laura. Jo, vi ser at finde et hotel, så hun kan falde lidt til ro, den lille stakke. Nå, kommer du så, min Kirsch? Nej, jeg kommer ikke. Hvad? Jeg bliver her. Bliver her? Ja, jeg har lovet Dr. Krav at hjælpe med en bog. Jeg bliver et par dage. Jamen, jeg har lovet det et ord. Fru Nissen? Vil de vise mig mit værelse? Det er sådan. Jamen, Laura, jeg havde glædet mig sådan. Ja, det havde jeg rigtig nok også. Hvad havde de glædet dem til? Chefer glæder mig så fedt. Hvad havde de glædet dem til? De sytter jeg begge to, men jeg bliver altså. Nå, men har jeg jo også rigtig rart her. Jamen, jeg kan godt lide den stil med de bjælker der. Ja. Jamen, de er også rigtig pæne. Ja, og bondehylderne, de klæder jo stuen. Det er jo lige sådan en hytte, man altid har drømt om at få lov at holde weekend i. Ja, nej, det er meget primitivt. Ja, pragtfuld. Ja, jo, det er meget primitivt. Jo. Hvis der pludselig kom en og slog mig på skulderen og sagde, Thorsen, gamle ven, bliv her og hold weekend. Ved du, hvad jeg så sagde? Nej. Jeg sagde ja, tak. Jeg vil også indrømme, hvis der kom en og slog mig på skulderen. Ja, men så... det er der ingen, der gør. Ja, jeg mener sådan rent teoretisk. Alligevel ser vi i hvert fald herhjemme meget få teaterskuespillere, som også dyrker filmen meget, og meget få filmskuespillere, som også dyrker teateret meget. Ja. Hvad er forklaringen på det? Ja, jeg ved ikke, hvad det kan ligge i. Det kan vel ligge i, at man er så uddannet med ét medium for øje, nemlig teatret, at man, når man så står foran kameraet, bliver for teatralsk. Jeg kan huske, jeg læste i Laurence Olivier's selvbiografi, at da direktøren, jeg ved ikke om det var Goldwyn eller en af de store derovre, så nogle prøveklip eller prøveoptagelser af Stormfulde Højder, hvor vi andre jo synes, at Eva var han pragtfuld i den. Der havde han, den her direktør for Metro, tror jeg det var, sagt, ej, tag ham væk, hvor er han dog teatralsk eller teateragtig, det er jo rent teater. Hvor han spillede sammen med Merle Oberon, som jo var næsten født filmstjerne, ikke? Eller filmskuespiller. Ikke? Og jeg ved da også, jeg har læst mig til om John Gielgud, at de første mange gange, han filmede, der var det altså meget stift i koderne, meget teateragtigt. Fordi på teater er man også tvunget til at skulle spille til bagerste række. Ja, på en anden måde, ikke? Der er også noget med, ja, volumen, altså tale, højden bliver for stor, eller det bliver artikuleret for meget, det bliver altså teateragtigt. Og der må jeg sige, at jeg efter, jeg selv har prøvet at filme, har fået den største respekt for mennesker, der kan administrere det, fordi et er tv, for der bliver ansigtet, altså hvor meget det end grimasserer, og så videre, så bliver det jo næsten aldrig større, end det menneskelige hoved er, ikke sandt? Det kræver meget stor skærm i hvert fald. Men ja, det kræver meget stor skærm, mens man i en biograf med et nærbillede har sit ansigt forstørret helt op i ansigtets højde. Og der er det altså meget stor kunst, som jeg virkelig beundrer
hos dem, der kan administrere det, fordi hvis ikke man kan administrere det nærbillede på film, som jo som sagt er oppe i ansatshøjde, så skal der jo ikke meget til, hverken i sorg eller glædesudtryk, at folk slår en skrællelærte op og siger, at du gud, så du skæver sig. Det var direktøren for et stort amerikansk filmselskab, der sagde, der er aldrig nogen, der har tabt penge på at undervurdere folkets smag. Gørs der for meget for at tjene penge i dansk film? Man kan løbe en risiko for at gøre det, ja. Og der er tendenser til det, fordi de mennesker, der producerer, har jo altså deres bankforbindelses hede ånd i nakken, ikke? Og så kan det jo medføre, at de undervurderer folks smag, eller undervurderer deres fantasievne, ved at give dem, hvad de vil have. Giv publikum, hvad det vil have. Men det er altså en meget, meget, meget farlig vej at komme ud på, fordi for det første ved man ikke, hvad folk vil have. Rigtigt, vel? Og hvis man kun projicerer sin egen dårlige smag, og sin egen flove vittigheder fra kantinen på filmen, eller hvor man nu ellers opholder sig ind imellem, så er man altså på tilbage i tog, tør jeg nok sige som kunstner. Fordi der er jo det ved det, at det skal være noget for almindelige mennesker, hedder det sig. Og jeg kan blive aldeles rasende, når jeg hører det udtryk, almindelige mennesker. Der findes ingen almindelige mennesker. Alle mennesker er ualmindelige. På en kaj i Amsterdam er der sømænd og sang om skyernes gang under stormhimlens vær. På en kaj i Amsterdam er der sømænd og søvn på et gulv fuld af støv i de stinkende klæder. Ved en kaj i Amsterdam er der sømænd og død, fuld af øl, fuld af gro i det gråbleje gryd. Og ved en kaj i Amsterdam er der sømænd på ny, der bliver født til at dø i den røgsorte by. Ved en kaj i Amsterdam er der sømænd og sult, der stilles ved due af rødternet drejen. Og du ser deres skab, der er sort som kul, deres skjorter, der står som monsunspændte sejl. Og de lugter af fisk, mens de råber på mere til den svedende kok med sin fedtede klud. De står op med et grin, med et reb som et skrald, lyner bukser på hand og går bredbenet ud. Ved en kaj i Amsterdam er der sømænd og dans, med maver mod maver, og ingen der ler, mens de drejer sig tungt i den harske café til den læsede lyd af et ustemt klaver. Når musikken går død, kun det bydende blik, kun den halvsjufne gestus, en gylp der bliver stram, og så kæves en drang, så er det ud og afsted med en møgtøs på slæb til et mørkt Amsterdam. Med en kaj i Amsterdam er der sømænd og druk, og de drikker og drikker og drikker igen, og de drikker på sundhed på ludernes bælt i et klamt Amsterdam, og de drikker for dem, der gav dem sin krop, der gav dem sig selv for en skide snes kroner, og når spritten bliver ramt, så pisser de der, og vi andre har grædt over piger, der sved os, over pigernes skam. En kaj i Amsterdam, en kaj i Amsterdam. Vi har jo i, måske navnligt de senere år, set en række sager, hvor kendte menneskers privatliv og navnlig skilsmisser er blevet udpassioneret og kørt gennem kødhakkemaskinen og røget på forsiderne i dagspressen og i ugepressen. Du har været igennem også en skilsmisse, ja, og været gift med en kendt skuespiller. Men alligevel er hele jeres liv jo blevet betragtet også af offentligheden som en meget privat affære. I har ikke været igennem den proces, som mange andre har kommet igennem. Hvordan forklarer du den respekt, der har været omkring dit og jeres privatliv i forhold til så mange andre? Jo, men det er, fordi vi har brugt det glimrende lille danske ord, eller to, som hedder nej tak. Fordi meget ofte det, man ser i pressen, eller det, du kalder kødhakkemaskinen,
står der jo, fordi de implicerede engang mellem ikke har haft omtanke nok til at sige, ærligt talt, det er en så privat ting, så det skal vi ikke udpersonere. Ikke udelukkende for at være i fred eller slikke sine sår, eller hvad man nu kan kalde det, men også fordi det var noget, både Sus og jeg var helt enige om, og stadig er det, at det, der måtte ske i ens private liv, på godt og på ondt, altså glæder og sorger og den slags ting, ja, jeg mener, det kan jo aldrig nogensinde blive andet end nyfint stof for publikum. Det kan aldrig blive, som visse blade påberåber sig, jamen det er noget, som måske kan være til nytte og gavn og glæde, jeg ved ikke hvad, for læserne, men både Sus og jeg sagde, jamen altså, privat liv, selv det glædelige, altså det mener jeg virkelig, kan jo aldrig gå hen og blive en facitliste, som andre mennesker skal leve deres liv efter. Eller oplevet mine kolleger som konkurrenter. Og har heller ikke i mit forhold til en eneste af dem altså følt, at han stod mig i vejen, eller jeg burde have haft. Som man kommer til at holde af, og som man føler er ved at lykkes, og som så måske gør det, der føler man, det er i hvert fald min opfattelse, min erfaring, at jeg har turet gøre noget, som jeg egentlig kun tør gøre i drømmen.